Hej, dette er læge Mads Hussein fra DMX Functional Medicine. I Functional Medicine der leder vi efter de underliggende årsager til kroniske sygdomme. Og i dag skal vi tale om jern og jern i forhold til lavt stofskifte. Så lad os komme i gang. Og inden vi fortsætter, så skal vi lige snakke om det her. Det her er en video kun for vidensdeling. Det er ikke meningen, at du skal bruges til at diagnostisere eller behandle sygdom. Så hvis du har nogle helsemæssige problemer, så bør du kontakte din læge, eller du kan også kontakte os. Vi foretager online konsultationer. Så det er egentlig ligegyldigt, hvor du er henne i verden, så kan vi godt tage en samtale. Okay, det her det handler jo så egentlig om jern og i forhold til lavt stofskifte. Men det er bare vigtigt at huske på, at jern har altså langt større betydning end kun stofskiftet. Og hvis vi så tænker på, at cirka halvdelen af verdens befolkning, halvdelen af verdens voksne, mellem 15 og 50 år måske, de faktisk tilbringer måske 5, 6, 7 dage om måneden, hvor de bløder og mister blod, og dermed også har større risiko for at udvikle jernmangelanemi. Det er faktisk en af de mest typisk forekommende mangeltilstande i verden. Og det er simpelthen, fordi kvinder selvfølgelig bløder, og dermed er der også større risiko for, at de kan udvikle jernmangelanemi. Og selv hvis de ikke har jernmangelanemi, så kan de stadig have problemer. Og jern har altså betydning for utrolig mange ting. Det transporterer ilt i kroppen, og det er vigtigt for energiproduktion. Det er også vigtigt for fremstilling af DNA, og også når man kan reparere på DNA, der er det også meget vigtigt. Jern bliver brugt i forbindelse med forskellige enzymer som en kofaktor, og immunsystemet har brug for jern. Og så har jeg lige nævnt det her med hårproduktion. Det er jo egentlig, fordi jeg også driver med hårtransplantation og også andre typer hårbehandlinger. Så myhairclinic.com, der kan I se mere. I kan også se det op. Så jeg arbejder med hår, hud og generelt sundhed. Men jern er altså vigtigt. Og jern handler altså ikke kun om jernmangelanemi. Det er desværre en misforståelse, der er mange læger og lægmænd, som ligesom siger, okay, hvis ikke man har jernmangelanemi, så behøver vi ikke egentlig at gå ret meget videre. Men du kan sagtens have jernmangel, uden at du har anemi, uden at du har blodmangel. Så det er noget, der kommer relativt sent i forløbet, så man skal ikke vente på, at man ligefrem får en lav hemoglobin eller lav blodprocent, før man gør noget ved det. Det er meget fint at handle meget før. Og jeg vil generelt sige, at kvinder, som har et eller andet kronisk, der vil jeg altid tjekke noget, der hedder ferritin. Ferritin udtrykker bedre, hvad man har af jerndepoter, frem for at bruge jernindholdet i blodet. Og jeg har meget lav tærskel for at undersøge for ferritin, og jeg vil faktisk gerne have, at ferritin ikke bare skal ligge, altså traditionelt, mange læger vil sige, at det skal ligge over 20 nanogram per milliliter, og der er der faktisk undersøgelser, der viser, at det er bedre at ligge højere, og jeg vil gerne have, at mine patienter ligger mellem 40-70 nanogram per milliliter. Nå, men og jeg tager gerne prøverne ret hurtigt. Jeg venter ikke til, at folk har udtalte symptomer. Jeg tjekker det ret hurtigt, fordi det har så stor betydning for vores helbred, at det giver ikke rigtig nogen mening at vente til, at man har udtalte symptomer. Men hvis vi så snakker om jern i forhold til stofskiftet, og måske også lidt mere noget andet, men alene for hypofysen, på engelsk hedder det pituitary, alene for hypofysen, så skal man bare lige vide, at for produktionen og regulationen af thyreoidstimulerende hormon, TSH, der skal du faktisk bruge jern. Hvis du har jernmangelanemi, så kan du risikere at få forhøjet prolaktinniveauer, og du kan også, hvis du har problemer med jern, som sagt, det har mange kvinder, det kan så medføre, at de kan få irregulære mens blødningerne kan være uregelmæssige. Det kan give anledning til problemer med fertilitet, og det kan også give anledning til nedsat sexlyst og sexdrive. Så det betyder altså ganske meget. Men hvis vi så taler om jern i forhold til stofskiftet, jamen så er det sådan, at det enzym TPO, thyroid peroxidase, det er et enzym, der findes i skoldbruskkirtlen, som er utrolig vigtigt for
dannelsen, produktionen af stofskiftehormoner? Jamen, det har betydning for omdannelsen af iodide til iodine, fra ionformen til iodine. Der kommer TPO i aktion, og der skal TPO bruge jern, og så skal iodine, den skal så bindes til tyrosinmolekylet for at danne noget, der hedder monoiodotyrosin eller diiodotyrosin. Disse to kan gå sammen, og så kan de danne noget, der hedder T3, og så kan der også være to af disse. Når der er to af disse, der går sammen, jamen så danner det så T4. Det er altså utrolig vigtigt, at TPO fungerer, og for en optimal funktion af TPO, thyroid peroxidase, der har du brug for jern. Og hvis ikke du har nok jern, så kan du risikere, at du har en mindre produktion af iodine, og det risikerer også, at du har en mindre produktion af tyroidehormoner, stofskiftehormoner. Men det her, skjoldbruskkirtlen producerer T4, cirka 80% af det, den producerer, det er T4, og cirka 20% af produktionen, det er T3. T4 går så ned ud i vævet, særligt i leveren, 60%, 20% i nyrerne og 20% i musklerne. Det er jo cirka-tal, og så cirka 1-2% i andre væv i kroppen, hvor det bliver omdannet fra T4 til T3. Så kan det også omdannes til noget, der hedder reverse T3, som nærmest er en bremse på vores stofskifte. Men den her omdannelse, det kræver, at der er to enzymer, der hedder D1 og D2, som sørger for omdannelsen fra T4 til T3. Hvis du mangler jern, så risikerer du, at din omdannelse fra det inaktive T4 til T3 faktisk bliver forstyrret, og du får mindre T3-produktion. Jamen, hvad sker der så, hvis den her reaktion, hvis den her omdannelse ikke finder sted, så har du mere T4, og så er der mere af T4, der kan gå over og blive til reverse T3. Jamen, hvad er reverse T3 så? Jamen, det er faktisk et molekyle, der ligner T3. Det ligner meget tyroidehormonet. Men forskellen her er så, at dette hormon, reverse T3, faktisk ikke har den samme funktion. Det får ikke cellen til at gøre det samme, som T3 gør. Det svarer lidt til, at jeg som ikke er pilot, jeg sætter mig på pilotens sæde, og så forhindrer jeg piloten i at komme til at sidde der. Jeg har simpelthen blokeret adgang til det sæde, som piloten skal sidde på. Jeg kan ikke flyve et fly, men jeg kan forhindre piloten også flyver det fly. Og det er det, der sker her, når du har mere reverse T3, så er der mere, der kan binde sig og sætte sig på den plads, den receptor, som T3 skulle sidde på. Og det kan så medføre, at man får symptomer på hypotyroidisme, lav stofskifte. Den her reaktion, den er vigtig i forhold til, at det er D1 og D2, der medgår her. Og det her, det er bare et andet enzym, som laver den her reaktion. Om jern har en rolle at spille i forhold til D3, det ved vi ikke helt klart. Men det vigtige er her, at produktionen af tyroidehormon i skjoldbruskkirtlen og derefter omdannelsen af tyroidehormon fra T4 til T3, jamen den kræver faktisk, at du har jern. Og hvis ikke du har det, så kan det medføre, at du faktisk får symptomer på hypotyroidisme, selvom skjoldbruskkirtlen faktisk producerer nok T4. Så kan omdannelsen fra T4 til T3 blive forstyrret og blive formindsket. Det kan så give dig symptomer. Det er jo et stort problem, og når man tænker på, hvor mange kvinder, som virkelig slider med at gå ned i vægt, hvor mange kvinder, som bløder hver måned, og som mister blod og jern, og dermed også kan få problemer med deres stofskifte. Og som jeg lige sagde her, så er det jo ikke bare stofskiftet. Jern skal du også bruge for immunsystemet, du skal bruge det for dit hår, du skal bruge det for så mange andre ting, som vi lige har snakket om. Og det vil sige, der kan være mange kvinder, der går sådan lidt i en... De føler sig ikke helt optimale, og måske er lidt halshylte, lidt sløje, lidt trætte, måske lidt depressive, måske mister de lidt hår, måske har de lidt forstoppelse, måske er de lidt mere trætte, måske er søvnen ikke så god. Jamen det kan altså godt være, fordi det er jern, det kan også være, fordi det er lavt stofskifte, der kan også være andre ting, der gør os gældende. Men det, der er vigtigt, det er,
at det er noget, som bør undersøges, så eventuelt skal behandles, hvis det er tilfældet. Anyhow, jeg håber, du kunne lide videoen her. Du må meget gerne give mig en thumbs up, og du må meget gerne dele den her video med familie, venner og bekendte. Der kan meget vel være nogle i din familie og omgangskreds eller venner, som faktisk har jernmangel, og mange som familie også har lavt stofskifte, som måske ikke engang er diagnosticeret. Du må meget gerne subscribe til vores kanal. Det hjælper os meget, så ved vi også, at det, vi gør det måske er fornuftigt, og folk har brug for det. Så det vil være utroligt fint, hvis du også vil subscribe, og så må du selvfølgelig også gerne klikke på notification bell, så du kan få opdateringer, når vi har nye videoer. Tak fordi du kiggede med, og jeg glæder mig til at se dig i den næste video. Hej igen.